Jeppe Krog og Simon Bæk, og vi vil gerne indtale et 4-5 minutters langt eksamensoplæg om emnet selvbiografisme og performativ biografisme. Den performative biografisme, det er en undergenre inden for biografiens verden, som også er kendt og går under navnet autofiktion. Det er, hvor forfatteren han benytter sig af sin helt egen private livshistorie, som derudover også andre virkelige personer og steder. Alle faktaelementerne de blandes godt med de fiktive elementer, og det kan være noget som f.eks. dialoger eller møder, som forfatteren selv finder på eller opdigter. På den måde så kan man sige, at forfatteren han nærmest leger lidt med virkeligheden ved at blande og mixe virkelighed med fiktion. Nogle af de mest typisk anvendte temaer i den performative biografisme, det er sådan noget som virkelighed versus fiktion, noget med noget selviscenesættelse, frigørelse fra familie og hjemby, og noget som barndom, hjemstavn, opdragelse og sådan noget som forhold til forældrene. Lidt ligesom vi så i filmen på klassen at græde i kor, og som vi læste i romanen Gud taler ud, hvor der her var rigtig meget fokus på barndom, opdragelse og forhold til forældrene, specielt til faderrollen. Og det performative, det er, når noget det er performativt inden for forfatterverdenen, så er det, når man gerne vil fremstille sig selv på en helt bestemt måde. Når der er performance, så prøves der altså at iscenesætte sig selv ved at vise sig selv og ens personlighed på den måde, man gerne selv vil have, at folk de skal opfatte en. Man kan dermed sige, at der taler om, at forfatteren sætter sig selv op på den måde, han gerne vil fremføres på. Det performative i genren hænger også sammen med, hvordan forfatteren eksperimenterer med at fremstille sig selv i medierne, blandt andet interviews og blogs. Der er Jørgen Leth og Claus Bæk Nielsen, som vi også har arbejdet med i klassen, rigtig gode eksempler på, hvordan forfatteren iscenesætter sig selv som en offentlig person, hvilket også har indflydelse på, hvordan os læsere vi opfatter deres værker og læser deres værker. Et andet eksempel det kunne være tv-serien Klovn. Her de biografiske elementer er, at Kasper og Frank de er gode venner, de er samarbejdspartnere i deres egen virksomhed. Og så er der også Kasper, som der er sammen med Iben Hjejle i tv-serien, og han er faktisk også sammen med hende i virkeligheden. De spillede rollerne i tv-serien så overbevisende, at det beviste som om, at folk de troede, at sådan som de var i tv-serien, sådan måtte de helt sikkert også være i virkeligheden. Og det er helt klart de biografiske træk, der er inde over her. Samtidig skal man også sige, at der var så mange fiktive elementer i serien, og det ved inddragelsen her af det fiktive her, så bliver det lidt gjort klart, at det er faktisk en fiktiv tv-serie, og det ikke er virkelighed eller selvbiografisk. Derfor så kan man stille spørgsmålstegn ved forfatteren i performativ biografisme, da man ikke kan vide, om det virkelig er virkelighed, eller om det bare er fiktion og opdigtelse. Ved performativ biografisme, der kan det også godt være begge dele. Og her kan vi så igen se lidt tilbage på de ting, vi arbejder med i klassen. Gud taler ud blandt andet, og kunsten at græde i kor. Der er det lidt en blanding af fiktion og virkelighed, da forfatteren gerne vil fremstille lidt begge dele, og det rent faktisk bare bliver en god blanding af lidt af det hele.